Det var excentrikeren, hun i sin tid var faldet for. Irene havde mødt den unge, smukke Patterson i et supermarked, hvor han havde åbnet en række portvine for at undersøge, hvilken af dem hans farmor ville synes bedst om. Som Patterson stod og snusede og smagte sig frem til en favorit, var Irene kommet forbi, og han havde budt på en lille en. Det havde udviklet sig til en hyggelig, men kortvarig picnic på supermarkedets flisegulv med portvin, lidt brød, god ost og pølse fra kølemonsteren. Bestyreren af supermarkedet havde haft svært ved at se charmen i det lille intermezzo og forlangt betaling for de fortærede varer. Patterson havde straks stillet sig på bagbenene og fastholdt, at det først var i det øjeblik, man forlod supermarkedet, at man betalte, og at han i øvrigt ikke havde planer om at forlade etablissementet. I stedet iværksatte han en eftersøgning af luftmadrasser og soveposer, da han på et øjeblik havde gjort det til en principsag, at han ville leve resten af sit liv i brugsforeningens lokaler. Det var først, da politiet var ankommet, og Irene havde betalt for varerne bag Pattersons ryg, at gemytterne havde dæmpet sig en smule, og Irene var blevet forelsket.